Jonathan og Sebastian vil starte en virksomhed. De har lånt en masse penge af Jonathans far til at bygge en fabrik, hvor de vil fremstille dæk uden gummi. Dog viser undersøgelser, at efter krisen igennem 70'erne og 80'erne, at de innovative idéer ikke altid er den bedste løsning, når de kommer fra egen skuffe. Nogle gange skal man lytte til markedet, men Jonathan og Sebastian valgte at gå med deres egen innovative idé med dæk uden gummi, og derfor mistede de begge to deres job og deres fabrik. Under et vigtigt forretningsmøde bestemmer Jonathan og Sebastian sig for at lytte til markedet, og de får derved at vide, at gummi måske er en god løsning alligevel. De finder ud af via egne opdagelser lige så, at gummi er vejen frem, og unge mennesker ønsker at bruge gummi, også på dæk. Jonathan og Sebastians idé med gummi var så stor en succes, at de kunne genopbygge deres fabrik og sælge milliard eksemplarer af deres nyeste opfindelse ved at lytte til markedet og ved at køre en strategisk anvendelse af innovation. Pengene regnede igen ned over drengene, og de levede lykkeligt til deres dages ende.